Hej alle sammen, og velkommen til min Team of the Year pakkeåbning. Jeg ved godt, I ser nu Road to the Final det hele, men jeg har gemt alle pakker, eller hvad hedder nu, et pakker plus spillervalg for Team of the Year, så derfor ikke har kunne uploade, fordi jeg bare været så fokuseret på Team of the Year. Så ja, jeg håber, I nyder den her lange video, fordi jeg har en masse pakker, der er åbnet. Så jeg håber det. Jeg har lige bare åbnet en 85 plus spillervalg. Jeg forventer ikke, at vi får noget. Jeg ved godt, det er en kvinde i Team of the Year, men det er Team of the Year. Jeg har fået en Team of the Year allerede. Wow. Måske burde jeg have der åben rigtig, som jeg åbner. Okay, jeg har fået en Team of the Week valg. Så lad os se her. En ud af tre Team of the Week, ugen 12. Hvad bliver du? Jeg har det allerede. Det er værst, fordi jeg ved her, jeg har Montreble. Jeg ved godt, så laver du en anden SBC. Jeg skal være sikker på, at jeg spiller til det. Okay. Jeg har lavet nogle flere pakker, men jeg vil lave den af 1 ud af 4, 85 plus spillervalg. I stedet for, at jeg fik en Team of the Year sidste gang. Jeg ved udmærket, at jeg ikke får 1 ud af 1, men ved du hvad, man kan have lov til at håbe. Jeg ved godt, nogen, hvorfor vil du ikke Modric eller... Igen, jeg har ikke nok spiller til at rigtig gøre noget ved det. Så jeg mangler kun 1850 Team of the Year her, når det kommer ud. Men det er vigtigt også fordi jeg har brug for det. Jeg har lavet en icon. Jeg har lavet Thierry Henry. Og grunden til, at jeg lavede det kort, er fordi jeg har desperat brug for det kort. Fordi den Team of the Year, jeg har fået, tager mig ikke, eller på grund af den anden kort, jeg har fået, tager mig ikke fejl, det er et rigtig godt kort. Men det har virkelig svært været link. Så... Derfor har jeg besluttet for at lave Thierry. Jeg glæder mig til at bruge det her kort her. Jeg glæder mig virkelig til at bruge det her kort, mand. Uff. Okay, let's go. Det er en ny sæson af Rivals. Vi har også fået vores sæson 4 Rival Rewards her. Jeg åbner dem ikke endnu, fordi jeg venter til Team of the Year hele holdet ude. Så jeg kommer til at lave en kæmpe pakkeåbning der. Eller det gør jeg allerede. Plus udover det, ja, vi får bare den her bronze her. Ja, jeg ved det. Jeg ved godt, jeg kunne huske noget sølv og guld, men jeg er ikke så interesseret i det der. Der er en division 5, okay. Kan jeg stadig få lov til... Jeg kan stadig ikke få lov til at starte, goddammit. Men jeg vil rigtig faktisk se, hvad den nye sæson indbringer her. Lad os se. Carlos Tevez på... Carlos Tevez på lån, mand! En 2, hvad jeg ville se der, en 2x83, en 2x84, en 2x84, 5x84, en Julian Brand Team of the Year nominee. Okay, ikke dårligt. Og så er der John, jeg er så glad for, at jeg ikke valgte ham tidligere. En 10x83, 4x84, en Rosicki Hero Code, okay, interessant. 11x81, 50k pakke, 5x84, 2x84, Bergkamp, 20x84, 4x87. Hvis jeg var en afterfag, havde jeg været Bergkamp. Ja, det er lidt med en tider. Okay. Interessant, ikke dårligt. Jeg er blevet til at tjekke. Jeg nåede det ikke, vel? Jeg kan stadig godt nå det. Jeg skal nå at blive færdig med den her lige hurtigt. Det kommer jeg nok til at gøre her. Team of the Year bonus. Jeg skal klassificere dem. Jeg spiller 10. Og 2 quests også godt. Plus alle de her SPC'er jeg laver nu hvor jeg begynder at få mange spillere ind. Når jeg begynder at få 2 gange duplikater, så kan det godt være... Vent, hvad bliver du? Frankrig! Venstre bak! Lyon! Hvad bliver du? Og du er en inform. En walkout inform? En 87 walkout inform? Det tager jeg mig glæde imod. Let's go. Ja, det er fint. Okay, hvad får vi så i vores 85 plus spillevalg? Come on, yeah, giv mig noget godt. Yes! Team of the Year nummer 2! Det er en kvinde. Jeg har ikke fået en pakke, men jeg tager med glæde mod en Team of the Year herb, selvom hun ikke er så høj. Oh my god, 2 Team of the Year. Det kan godt være, de begge er kvinder, men det er lige meget. Jeg har ikke noget mod det her. Premium Jumbo Guld pakke. Vent. Let's go, Oblak! Med glæde vil jeg tage imod en Jan Oblak. Workout Oblak. Jeg vil med glæde tage imod en Oblak. For det er jo Oblak, det er det.
nej, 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 nej. Okay, jeg laver en SBC med det her. Jeg kommer straks bag, fordi at, jeg nægter at give slip på en 88 oplagt. Så jeg kommer straks bag med det. Come on, EA. Come on, please. Hollandsk offensiv midtbane. Hvem fanden er det? Oh, det er en dog workout! Okay, det er hende. Og den anden er også i en form. Hvem er den anden så? Okay, Gabriel Inform. Jeg har ikke noget mod Gabriel Inform. Og en Kunko. Okay, okay. Det er en god pakke, det her. Det er en rigtig god pakke. Og endnu en Inform. Får sjældent noget godt i dem. Og det gør stadig ikke. Hvad bliver du? Engelsk. Højving. Altså. Saka. Okay. Og din double workout. Saka og Morka. Det du er. Jeg kan ikke bruge mig. For jeg kan bruge en til en SPC. Hvorfor lader jeg ikke hende? Hvad bliver du? Skotland, Vilsabak og Robertson. 86 Robertson. Okay, okay. Og det er en double workout. Let's go. Hvad med den anden? Det er... Wait a minute. Er hun ikke med i Team of the Year? Wait a second. Wait a second. Er jeg blevet syg? Er jeg blevet syg for en Team of the Year? Jeg bliver nødt til at tjekke lige hurtigt. Patri... Nej, hun er ikke til Team... Nej, hun er ikke til Team of the Year. Åh, god, jeg troede lige, jeg havde lige troet, og sådan lidt. Åh, har jeg fået en Team of the Year nu? Nej. Triple? Yes, vi har. Vi har fået en triple. Tierney, get out. Merit, jeg ved, du ikke er, men man kan håbe. Og jeg ved, du heller ikke er. Jeg har fået den. Også når jeg kan pisse off. Okay. Det var en 10x83, så vi åbner en 5x84 nu. Hvad bliver du? Fransk. Venstre midt. Kingsley Coman, okay, okay. Er du også en dog workout? Jeg tror, det er en 10x30 bedre. Oh, wow. Oh, wow. Oh my god, jeg tror, jeg får PTSD med det. Okay, vi åbner næste 5x84. Så skiftes vi ad. Vessel sit. Du Trent. Og det er en dog workout. Let's go bronze. Og hvem mere? Heikerberg, okay. Åh, jeg er glad for, at jeg ikke fik hende. Nå, nej, vent. Det er jo ikke... Sådan der. Blivet færdig med den. Ja, det gjorde det kun for at beholde Lautaro Martins. Let's go. 82 plus en elektronspillerbark. Det bliver du. Bliver garanteret ikke noget. England. Centerbark Harry Maguire. Og Chris Smalling igen. Wow. Okay. Heldig. Oh, wait a minute, det behøver jeg jo ikke engang. Jeg skal bare tjekke. Kan jeg slippe en til stikken? Nej, det gør jeg ikke. Okay, Det kan jeg godt løbe med. Okay, hvad får vi vores 10x83? Hvad bliver du? England. Højbak. Trent. Yes, let's go Trent, okay. En double workout til Trent. Og Joao Cancelo, okay. Ikke dårlig. Ved du hvad, jeg kommer på det stage 83, betyder ikke noget for mig længere. Pludselig kommer til at lave en masse flere pakker imens her, så det... Ja, jeg bliver så åbnet flere ting om 83. Hvad bliver du? Amerika, angriber... Er det Morgan igen? Ja, der er plus en inform, tror jeg. Det er en god ting, for jeg ved, jeg har brugt hende til SBC'en, så det er en god ting. Og det er Dusan Vlahovic! Okay, Inform Vlahovic plus Morgan. Med glæde til at modtage det der.
Double Informer, Donnarumma og Miguel. Wow. Det er en rigtig god pakke, det der. Wow. 1, 2, 3. Så jeg skubber en til dem der. Hvad bliver du? Åh, oh, wow. Det... Kvartalskæld. Men hvorfor skippede jeg dig? Jeg ved, du er en walkout, så hvorfor skippede jeg dig? Jeg ved ikke, at jeg lige givet slip på en 86. Jeg ved udmærket, at jeg lige givet slip på en 86. I skal ikke sige noget til mig. 5x84. Hvad bliver du? Tysk. Oh, Toni Kroos. Okay. Det er også det er en double walkout. Tak. Toni Kroos, det tager jeg mig glæde mod. Hvem bliver du så ellers? Luka Modric. Madrid midtbaneduoen der. Modric og Kroos. Men vi tager en ingen, som ikke er. Hello darkness, my old friend. Okay, hvad er så ellers? Så mangler vi... Wait a minute! 4x84! Den er jo dårligere end de andre! No, wait a minute. Det er en kvind, for jeg kan ikke nogen norske angriber af norske venstreving. For Chelsea. Hun har overgået, fandt nok. Tjumani, du er en... Ja, du er en duplikat. Hvis de var tradable, så bytter jeg dem til at se, hvad jeg kan ellers få af dem. Eller se, hvad så ellers her. 2, 3, 1, 2. Okay, vi skubber den til 10x83. Hvad bliver du? Frankrig, angriber. Og vi har fået hende igen. Ja, okay, fair nok. Jeg tror, jeg brugte den til SPC'en, så det er en god ting. Og oh, wow, de er alle sammen 54. Ja, at det her stage, jeg var sådan, jeg vil gerne nå at blive færdig, så jeg kan lave flere pakker. Det er rimelig slet til at sige, 1x5x84, hvad bliver du? Tysk. Kimmich! Okay, Kimmich er ikke dårlig. Du er en dobbelt rukker også. Hvem er den anden? Irene. Det er en triple rukker, så jeg bliver nødt til at tjekke ned. Jeg ved godt, jeg har tjekket på det. Jeg er blevet færdig med endnu en SBC. Let's go. Just I aner ikke, hvor mange pakke her jeg gør, eller hvad det er. Det er sindssygt. Lad os se. Endnu en sjældent elektronisk spillerpakke. 8 pakker tilbage. Mares. Okay. Mares vil jeg med glæde tage imod. Og det var Benazir. Fair nok. Og jeg kommer til at lave flere af dem, der er 81 plus og andre pakker. Så det her ikke bliver slutningen overhovedet. Så hun er vi en 10x83 igen. Hvad bliver du? Spansk. Center midt. Den pakke er skuffende. Den pakke er så skuffende. Det er utroligt. Jeg ved godt, hvad det var, jeg sagde tidligere, men prøv at... Jeg er på det stadie nu, hvor jeg sådan lidt er. Jeg vil gerne have det overstået, så måske jeg kan få mig en team of det. De er 5x84 Laporte. Og jeg har fået en igen. Det er en double walker, fair nok. Jeg kommer straks bag. Eller vent, hvor du er ikke... Nej, det var ikke. Jeg kommer straks bag. Lidt færdig med endnu en SPC her. Ved du hvad? Jeg ved, hvem jeg kan slippe på. Jeg ved, hvem jeg kan lige putte ned. Jeg ved, jeg brugte testing til den SPC, så det er fint. Ved du hvad? Nej, jeg orker ikke at kæmpe med dem der. Jeg orker det bare ikke. Sjældent elektron spillerpakke. Det er ikke noget godt. Brasilien af Fabinho. Og Thiago Silva. I triple bare kiksholdt. Okay, vi er nede på 6 pakker tilbage. 10x84 og 10x83. Let's go. 10x83. Jamaica angriber. Det er hende fra City hold. Wow, det er en dårlig pakke. Det er en 85 valet kort. Jeg orker det ikke. Jeg orker det simpelthen ikke. Jeg ved godt, jeg kan lave flere spillere med dem der, men... Jeg orker det ikke. Lad os se en 10x84. Hvad bliver du? Frankrig. Center forward. Det er Benzema. Okay. Vi har fået en Benzema, og så tror jeg også, vi har fået en inform. Oh my god. Okay,
Er den en tradable? Ja, du er. Er den en kopiel tradable? Oh my god, det er han. Det er meget godt, du har pisset mig nok af i dag. Okay, jeg ved godt, Carlo Nuglo ikke er... Jeg ved godt, at Carlo Nuglo er... Men er det... Igen, det er 1,85 fede kort. 6,80 op efter, okay. 20 gange 83, 20 gange 84. To af dem. Let's go. Come on. Ikke engang i... Wow. Og det er ikke engang lavet... Wow, det er en dårlig pakke. Det er en forfærdelig pakke. Jeg er ligeglad, om det er en dobbelt walkout. Det er en forfærdelig pakke. At få Chesney som en højst vurderet kort. Det er forfærdeligt. Jeg tager det tilbage i mig. Chesney og Lewandowski. Piss off med jer. Okay, come on. I nogle 20-3-80, hvad bliver du? Kan jeg få en blå? Come on, Argentina. Center forward. Hvis du er Messi. Hvorfor tænker jeg, det er Messi? Messi er blå. Come on, Ronaldo. Husk det nu, mand. Oh, my God. Altså, triple. Okay, jeg bliver til at se, hvad jeg kan gøre her, fordi... Jeg kan ikke gøre det her. Ikke med dem her. Det er alt for mange. Jeg kommer straks bag. Okay. Og vi har en blandet sjældent spiller elektronspillerpakke. Jeg er lidt ligeglad. Jeg kan ikke være mere ligeglad. Prøv at hvis det ikke er en 20x84 plus... Ja, det er vi godt. Piss off med jer. Okay, 20x84. Please, EA. Come on, en blå til. Giv mig en blå til. Oh my god, giv mig en blå. Giv mig en bloody blå. Spansk. Målmand. Bare så. I'm sorry, hvem fanden du? Sandro Panos. Og... Hagerberg. Okay, okay. Ikke dårligt, ikke dårligt. Og... Dybala-Barella. Oh wow, det er rent faktisk okay. Dybala. Nope, Barella. Nope, Saka. Okay, jeg kommer straks bag. Ja, det ligger som at lave to pakker ud, eller en pakke, fordi den anden fik jeg fra... Jeg er næsten færdig med min... Ved du hvad? Piss off med dig, så... Jeg klippede alt om dig. Bare rullet blæskartet. Så, jeg lavede den her. Ja, det er lige meget. Det er fra Maldini SBC'en. Let's go. Here we go. En duplikater. Dejligt. Og så har vi lavet en... Åh, så har vi også fået den her champspillerpakke blandet. Come on. Jeg håber på... Forhåbentlig får jeg en blå pakke. Det er 82. Jeg gider ikke græde over en 82 for det kort længere. Okay, en 10x83, som den næste pakke. Come on. Jeg vil ikke engang se, hvem der er, for jeg regner ikke med nogen særlig gode. Oh my god, det var en dumt workout. Ja, alle jeg kan pisse off. Okay, den sidste pakke. Let's go, inden jeg laver flere til næste gang. Come on, EA. Giv mig en god en. Du laver sjov. England, højre vinge. Saka. Ingen blå. Wow. Mate, det er okay med jer. Det gør ingen forskel. Og Kimmich. Ingen 20x84. Bedst spiller Kimmich. Wow. Jeg vil ikke lyve overfor, at jeg er dybt skuffet. Wow, det er virkelig en dårlig pakke, det der. Jeg kan prøve at være klar. Jeg bliver til at lave flere pakke eller et eller andet. Ak, hvad bliver du? Icon, Italien, centerback. Hvem er det? Er det Maldini? Let's go, vi har fået Maldini! Nej, jeg lavede en CSVC. Åh, jeg prøver at prøve at vise. Det er sjovt, det hele, når vi sidder nu, jeg åbner en pakke for sjov skyld. Okay, lad os se, hvem der er for. Det er Maldini-kort. Jeg kan ikke vente til næste weekend ikke allerede, mand. Jesus. Jeg kan prøve at se, hvad jeg ellers kan lave pakker. Jeg prøver at se lidt, hvad jeg kan lave ellers af pakker. Den her kommer nok til at være den næste, jeg laver de sidste to her. Du må få lavet en normal ikon, lyn- og torden-ikon eller vinter-ikon. Bare for at se, hvorfor ikke. Plus, jeg har ikke været heldig med Timo til jer. Come on. Ja, yeah, giv mig noget godt. Så er I søde. Come on. Jeg ved ikke rigtig, hvem jeg helst gerne vil have.
Sava, hun er den højst vurderede kort, men jeg kommer ikke rigtig til at bruge hende. Lam kunne jeg godt bruge. Jeg er ikke helt sikker, jeg tjekker lige ud af footpen. Jeg kommer straks tilbage. Da jeg tjekkede, ja, jeg tager Sava. Ved du hvad, jeg tager med glæde mod Sava. Jeg kan prøve at finde ud af, hvad jeg skal gøre på den ene på holdet, mand. Jesus Christ. Okay, jeg en 3 sjældent forsvarsspiller. Hvad bliver du? Åh, ja, selvfølgelig. Schweiz. Det er en Arsenal-spiller. Jeg tror, det er en Arsenal-spiller. Og det er Kobel. Og Varane Onana. Dejlig kombi. Okay, og lad os se. 20 gange 82. Giv mig noget godt, please. Åh, oh, come on, man. Oh. Saka. Wow. Men det er en dobbelt workout, så hvem er den anden? Modric igen. Hvad er det med mig at få Modric nu? Det har været tredje gang inden for hvad? 10 minutter, jeg har fået Modric. Åh, vil jeg have ham? Åh, okay. Fair nok. Ja, jeg bruger til væk, ikke at have ellers. Team of the Year! Vi har fået en Team of the Year! Jeg ved godt, det er en kvinde. Oh my god, Kachoy. 2x85. Okay, vi har fået en. Vi har endelig fået endnu en Team of the Year. Let's go, endelig. Jeg bliver ved med at lave pakker nu, mand. Og Laporte, okay, hvor meget kan du få? Oh my god, okay. Kachaui. Oh, wow. Okay, jeg skal prøve at finde ud af, hvordan jeg skal putte den ind på holdet, mand. Jesus Christ. Okay, jeg er blevet færdig med en icon. Spiller valg normal, Lyn og Torden eller Winter Wild. Lad os se, hvad vi får. Får vi noget godt i A? Come on, please. Okay, jeg bliver nødt til at tjekke lige ud af for noget her, fordi jeg er rimelig sikker. Jeg ved, hvilken en, der er den dyreste. Men jeg vil stadig gerne være sikker. Så lad os se her. Jeg har allerede fået Shabba. God damn it. Okay. Shevchenko, hvor meget kan du få? Du går for... Ja, jeg er 70, fair nok. Så var garanteret den dyreste. Garanteret den dyreste. Uden tvivl. Men... Man kan have lov til at håbe. Hvor meget godt du får... Okay, Sanchez, du går for en smule mere. Wow. Jesus Christ, man, okay. Wow. Du ved, jeg skal prøve at finde ud af, hvordan jeg skal prøve at putte ham ind på holdet også, man. Jesus Christ, hvad er det her for et hold, jeg har, mand? Team of the Year, er du normal? Jeg tror, du er en honorable mention, tror jeg. Salah! Oh my god, vi har fået Mohamed Salah. Oh my god, vi har fået Salah. Vi har fået Salah. Vi har fået Salah, hvor meget kunne du... Okay, vi har fået Mohamed Salah. Salah, okay. Jeez, jeg åbnede bare en pakke for at sige, hvorfor ikke. Okay, hvad får vi så på lån? Vi har fået De Bruyne og Alisson. Jeg tager De Bruyne igen. Oh my god, vi har fået en Salah. Vi har fået en Salah. Vi har fået en Team of the Year, honorable mention Salah. Jeg tager Mateus. Lad os se, hvad ellers har vi... Soler får vi her. Lad os se, hvad ellers har vi fået. Har vi ellers fået noget godt? Jeg vil lige prøve at sige, at jeg ikke får 2 timer, fordi jeg selv laver sådan... Nej, det er rigtigt. Fordelen er, at nu kan jeg lave Cafu færdig, eller Kantarim faktisk. Men vi har fået Salah nu, mand. Åh, hvor er det vigtigt, at vi har fået Salah nu, mand. Velkommen til klubben, Mohamed Salah, mand. Åh, yes, mand. Team of the Year, hvad bliver det? Tysk CM? Real Madrid, okay. Men Team of the Year eller honorable mention? Jeg tror, det er en honorable mention. Ederson, let's go! Okay, okay. Jeg havde en fornemmelse af 20x82. Okay, jeg har fået en Team of the Year honorable mention igen. Okay, jeg har fået... Åh, det her kommer til at være interessant, fordi jeg har både Salah og jeg har fået Ederson også nu, mand. Let's go, mand! Det er perfekt her, fordi så kan jeg bruge dem til en anden SBC, som er 2x85 eller et eller andet. Hvis jeg får noget godt viser til jer, hvis ikke, så tror jeg bare, jeg skipper den, fordi at... I aner ikke, hvor mange pakker jeg har åbnet bare gennem. Jeg tror, hvis jeg har uploadet, skulle uploade alle sammen på en stream. Jeg tror, jeg er stadigvæk i gang til den dag i dag. Så ja, det tager jeg mig glæde mod. Jeg pakker lige ud. Hvad bliver du? Musiala, let's go! Vi har fået Musiala. Og Kane! Oh, wow! Vi har både fået Musiala og Kane, mand. Hvor meget... Okay, du går ikke for så meget. Hvem er dig, Musiala? Hvad er du? 4-stjerne? 5-stjerne? 5-stjerne? 4-stjerne?
Ikke dog, jeg valgte bare at åbne en pakke, bare for at sige, hvorfor ikke. Jeg tager lige sådan igen. Right. Fint, så tager jeg så Bright til sidst. Okay, Team of the Icon, lån. Selvfølgelig bliver det Mateus. Og så tager han Lam. Altså, hvem er de 35 på ekstra siden her? Wow, der er mange. Hvorfor bliver jeg ved med at reagere, som om sådan, shit, jeg har fået endnu en? Og sådan, nej, det er dem på lån. Okay, det er okay. Nu skal jeg lave flere specielt med dem her. Holy Jesus, der er mange kort her. Der er rigtig mange kort her. Holy Jesus. Så ja, jeg håber, I nyder det video. Hvis du vil like, subscribe til kanalen, hvis du er her. Og husk at trykke på den notifikationsklokke. Og jeg fortsætter en rigtig god dag.